hold med. Hvorfor? Han har lige invited mig til et game. Ham skal du ikke join. Det må du nej. Bare ikke gøre. Join ham og leave igen. Hej, jeg hedder Kristoffer Trejlade. Det er mig, din e-sport ven. Jeg lover, jeg er heteroseksuel. Undtagen. Jeg kan godt gøre en undtagelse. Du ved jo godt, jeg er homoseksuel. Du ved jo godt, jeg er homoseksuel. Frisk på lidt games, skriver han. Hvad? Han skriver frisk på lidt games. Bare sgu nej, det er okay. Det er jeg ikke. Skriv det, Kieran. Nej, det er Kieran, så... Kanonkar for helvede. Nej, kanonkar går med. Du er bundet, hva'? Hvad? Du er bundet. Drenge, skal vi spille? Ja. Han vil til at lige... Jeg har et helt mål i Striker, All-Star her. Oh my god, så jeg spiller Rocket League. Hvorfor er det, jeg aldrig kan finde jer? Hvad er det her? Jeg kan aldrig finde jer. Hvorfor er I offline? Jeg er ikke offline. Nå, fuck så ikke. Nå, du er bundet. Nå, din sæk lort. Du er fucking bundet. Nej, hvor er du dårlig, Tiv? Tak, Chris. Hvorfor er det, I er offline for mig? Skal du pisse i serien? Hvad gør der så tidligere? Nå, du er bundet. Okay, jo. Kører om mod den. Åh, for fanden da. Jeg synes, det kan du køre bare komme ind og fuldstændig roast, eller? Nå, du er Rocket League. Du er bundet. Så vi kræfter med klare, dreng. Er det bare ind? Det er simpelthen bare ind. Det er fundet ud af... Man kan godt. Men ikke med den stemme. Er jeg stemme der? Det har du. Hold kæft. Du ved nu her godt. Nej, jeg ved synes ikke, hvornår jeg har den på, for jeg, hvis jeg ikke har været inde på programmet, så ved jeg ikke, om jeg har den på. Nå, du er bundet. Starter du den, Chris? Jamen, jeg skulle lige se, om min stream var okay. Men åben nu? Ja, man. Og så tjener jeg din stream i stedet for. Ja. Jeg sidder her, så sidder jeg Vigstarten, og spiller på Warzone Wednesday. Men hvad skulle du gøre noget i? Det var sidste gang, han skal spille hver også. Hvilket spil er det? Call of Duty Warzone. Nå, ja, okay. Gør noget, Kieran. Jamen, jeg vidste det. Åh, så bliver vi sorte nu, dreng. Bonani, ædelighed Bonani. Hvorfor er vi sorte? Ja, der er også farve om til sort. Det er også frækt. Jeg gider ikke være sort. Bonani. Se nu, Kieran, nu skal du passe på. Jeg sidder her også lige og streamer, ikke? Du kan jeg sidde og se, hvem jeg selv spiller OTF. Gamle ven. Spiller du her? Ej, kanon, Carl. Ja. Ser du mig på streamen? Ja, jeg kommer ind på den, når jeg skal lide. Okay. Se, mand. Ind med den. Det er bare rent nysgerrig se, hvordan det ser ud. Lige nu, så er det bare som det er. Skal jeg lige finde ud af, hvad jeg hedder? Okay, prøv at se deres penge. Let's go! Nej. Hvis du skal se, hvis du skal have nogen follow os, ikke? Ja. Oh, der er et interview med Glaive lige nu. Så skal du stream CS. Nej. Det gør også, men lige nu... Altså lige starten skulle jeg lige finde ud af, hvor det ser vi... Hvad fanden var det? Der er en follow, man. Rart. Det popper op, mand. Ej, røv. Ja, mand. Jeg satte alt muligt til og sådan noget. Der er donation-knap. Den kan jeg godt lide, den knap. Okay, jeg ved, om den virker. Det må lige så tjekke på et tidspunkt. Du har ikke en donation-knap. Nå. Hvad var det så, du sagde? Latest follower, den opdaterer jeg dig. Jo, du gør den. Med tid. Suggestions. Jeg suggester, vi er der. Man kan ikke forestille. Men jeg kan ikke se, det kommer op. Så skal jeg ind af min... Fuck, de skoder. Den der uge. Hvide svin. Prøv at se, hvad tilbage har reddet, når de vil.
Dræbte den? Ja. Den stoppede helt op. Okay, der bare for meget friends på. Nu kan jeg jo ikke se til yderspillere. Ja, nu bliver jeg kørt ind i. Let's go! Ind over! Nå, jeg får noget helt op der. Det er altså det nederne, du skal have så langt til det for. Jeg skal da spille med min polske venner. Hallo, my friends! Hygge. Jeg kan godt mærke, at jeg sætte det lidt ned. Ja. Det kan jeg ikke huske, hvor jeg gjorde den. Pis. Okay, Chris. Jamen, jeg skal sgu da... Seerne skal jo noget se. Er det den ene seer, der er? Nej, der burde være to. Der var en, og så John og jeg, og så er Lukas også, der burde være tre. Åh, nå. Det er nok mig. Der er en tredje, der. Det er nok mig, der er en tredje. Til dem, der er med i opkaldet, og det er ikke engang dem alle. Yeah. Jeg synes, det er fedt, at jeg altid har vist af den. Og vi har launchet. Jeg skulle til at sige, at det var fedt, at vi var sorte. Men det sagde jeg ikke. Hvad er det galt med at sige, hvis vi... Hvorfor er det ikke? Hvor kan ikke connecte til mixer? Streamer du også på mixer lige nu? Det er godt. Jeg kan sige dem på voldsomt mange. What the fuck, de er ikke imod idioter. Ja, nærmest. Hvorfor streamer fuck ikke det? Jeg bliver lige selvmord. Det er sjovt, jeg skyld. Så ser jeg... Vent, jeg er meget... Der, skal jeg. Fucking nice, bro. Ja. Hvorfor er han ikke evig til at sende til mixer? You're all from Poland. Yeah. I know. Oh! Yeah, oh, boys! Hvorfor er det, vi ræber så ved at vinde? Prøv at se! Det vil de sige. Prøv at se, Mega! Sigerne skal jo have noget at se. Sådan, mand! Ej, det er godt skudt, det der! Hvorfor er det, min mixer ikke virker? Skulle du pisse i det her? For helvede, Theo, det der, det er family-friendly, account. Nej. Ser jeg går efter Theo, så det er ikke så meget familievenligt. Hvad har Theo sagt? Det er fordi, at vi gjorde ligesom ham der, det prik gjorde med den der kylling. Fint, høj. Hold da kæft, du lægger, Theo! De lægger mere end mig, og jeg streamer til tre platformer. Du laver med mig. Ja, det er der, fuck, der er bare det lay på. Ba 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 Bæh! Lort. Hvor var du til? Jeg klød mig lige i næsen op i deres mål. Hvorfor ryste dem? Okay. Nå. Let's go. Hold da kæft. Så du meget lige kom der? Der var et eller andet af dem, som jeg blev lidt overrasket over, at han gjorde. Men det var ikke mig. Ej. Jeg viste en big time rush der. Kæft, det der, der snakker vi ikke om, vel? Skildet, Kjøren, var du væk med dig, mand? Bare rullet ud tæt på. Hvad spiller det mig, hvor de fucking gjorde? Kan jeg bare jede? Prøv at det er familievenligt, ikke? Nej, det er jeg. Måske skal jeg gøre det. Lidt der til at provokere. Åh, nå. Åh, nå. Pik. Ja, så kan vi lidt tilbage. Nu hakker jeg lidt.
Ja. Jamen, hej til jo. Hallo der. Hvad sagde jeg? Hallo der. Din mor, fuck din far. Hvorfor er det, vi er, hvis ikke er ved at tabe den her? Ej, tæv, det er min. Det går godt med. Prøv se, jeg scorer nu. Pis. Jeg scorer. Jeg kører lige spille mod det, dreng. Ja. Fordi... Tæv, det er op til dig nu. Hvor er I, altså, jeg har den her. Tæv, det der, det er forkerte vej. Hvad laver du? Nu, jeg kører. Bare flyver ind foran målet med den, som om du er noget, altså. Så rolig nu, altså. Take a chill pill. Du lyder som et eller andet. Er det ikke ham der Victor før? De er jo to, er to de grusomme. Grusomme mig? Ja. Grusomme Victor! Victor, take a chill pill. You just got Victor'd. Jeg kan godt lide at det lige på, fordi så kan jeg høre, hvad vi siger igen. Wait a minute, Mr. Postman. Hey. Hvorfor er det Don the Gamer, han bare rammer, altså? Ej! Måske skal vi lige gå op for at vinde. Måske skal vi lige tage sammen. Det er skift! Terror! Dår til ham, det pis. Terror! Chokoladekage! Tak, far! Ja! Nemt! Ej, jeg sender jer på ryggen på grund af det der. Jeg var sgu da stadig foran dig. Nej. Fuck, et bang af mod det der. Ba-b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 a. Wing guys! Så jeg skulle få os tis. Åh, hvad er det, der kommer også der kivse? I'm just a nigga with a round, don't you? Tiv! Det må man ikke sige, Bruce. Det vil du ikke sige, nigger. Altså... Du skal ikke kalde mig det ord, jo! Christopher Wordy, for fuck's sake. Jamen, jeg skal lige tjekke, hvorfor vi streamer offline på Mixer. Jamen, for helvede, din nigger. Altså, ifølge et eller andet sted, så sagde den, at vi ændrer alle de dårlige ord til nogle happy ord. Ikke når vi snakker, sgu da. Jeg ved ikke, hvad det var. Det kan ikke ændre, hvad vi siger. Det kan man ved. Bah! Hard. Ba-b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 a. Let's go! Jeg skal nok tage den, gutterne. Hvad er det, du bare får flikke grin der i den anden, Chris? Det er fordi, jeg kom til at tænke på, hvad der vil ske, hvis Dremas indtager dårlige ord til happy ord. Så jeg tager, I'm just new with another rock launcher. Så jeg lander happy with it. I'm just a girl with a flower. I'm just a flower with a rock launcher. Fuck, jeg hakker. Det gør du virkelig. Hvad mere med det? Fuck, vi kører elendigt. Jamen, jeg kommer også lige til at vende lige med det. Ser du min stream der? Nej, jeg mener... Nå, jeg troede min... Altså, din bil. Jamen, den har jeg gået også. Det var bare... Det er første klasse skrulling der, mand. Jamen, jeg kom lige til at lave en... Jeg kom lige til at lave en baglander i stedet. Lige til at lave en TV helt der. Det kan jeg da godt se. Jeg tror ikke, du har reddet den lige, hvad du siger, helt ærligt. Nej, TV. Oh my god. Jeg så det godt, Theo. Hallo. Hvad hakker jeg? Du streamer på 14 forskellige platforme. Ja. Er det egentlig det? Here I am, there you are. Der! Hvorfor har han jo... Nå. Nu har jeg sgu da 3 viewer på Twitch. Ja, nej, ingen af jer når bare i mål. I'm just gonna go around, aren't you? Prøv at se, mand. Øj. Jeg forstår ikke, hvorfor den ikke kommer på Mixer. Jeg forstår ikke, hvorfor jeg er så fucking god. Ja, også mig. Jamen, hej. Fuck, du dårlig kys. For jeg havde en plan til at få nogen til venstre, så kom du bagfra og sagde hej. Prøv at det er jo ikke min skyld. Hvad skyld er det så? Oh my god, too.
Jeg har lige skruet Nikolaj, så ødelægger du det bare. Nikolaj, altså. Let's go. Ba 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 ba. Jeg har handlet ind i dag. Hvad? Jeg har handlet ind i dag. Jeg har bare ikke handlet drikkevarer. Det tænker I kan stå for. Okay, det kan vi godt. Hvad skal du have? Og så til alle. Skal jeg også til dig? Ja. Også til dine forældre? Ej, det men de skulle særligt lade sig ansøge. Det er vores grillaften. Kan du så ikke skrive, hvad du vil have? Selvom Michael han siger, at det regner selvfølgelig med, det også er til ham, ikke? Men det mener han ikke, for han har sit eget lort, eller skud. Det laver du til? Bare se mine penge, altså. Hvad fanden er lige skidt der? Jeg det er på 40? Smør. Det er lavere end vores! Fuck that. Jeg kom kørende, og så tænkte jeg, nu skal jeg hoppe, så kører den bare ned under jorden, det pludselig. Jamen, det gør det. Chris! Ja, du tager meget styr på, hvad han skal til at gøre, så kommer du bare drønende der. Kommer manden bare flyve. Og så er jeg lige nede på telefonen her igen. Lige der på Twitch. Ja. Så dejligt, at man bare kan se alle highlights igen. Nå, kører du på telefonen? Hyggeligt. Det er fordi, at jeg har afkoblet mit keyboard for at sætte en controller til. Det betyder, at det ville fucking være besværligt, hvis jeg skulle sidde og finde Twitch via det der Google-tastatur der. Google-tastatur. Oh my god, vi fucking lort. Nej. Jeg er god. Vi lort. Jeg troede, jeg var god. Nå, okay. Skal jeg lige tage mig sammen? Skal jeg lige vente? Ja. Nu bliver jeg bombet. Og jeg har basically vundet det her for os. Åh, så øblet vandt den rigtig vej. Wow. I'm just a girl with a flower bazooka. No. God. Jeg kan godt mærke, det er en af de der gameskud. Okay, et mål. Et skud. Det er også fordi, vi ikke spiller Dropshot. Det vil bare kunne. Det kunne også være, fordi der er en, der har en pick på 612. Hvorfor bare du det der eneste gang? Hvorfor har du ikke lært, at han gør det hver eneste gang endnu? Jeg gør det også. Nej, når man ikke er et kæmpe jøde. Det er jeg. Kan I vide, hvad han ændrer jøde til? Er jøde nok? Kristen. Ej, se, hvorfor det? Så skulle jeg til at score, så redder du lortet! Ej, ja. Så er det altså også svært, når man ikke bare skal være 1 mod 3, men 1 mod 4. Ja, 2 mod 4. Nå, nå. Det er heller ikke mig. Det er udelukkende dig. Altså, der er noget selvmordkys. Jamen, hvad har du lavet? Jeg har i det mindste taget redninger. Det der værre. Jeg har i det mindste scoret et mål. Hvad du har? Jo, jeg har! Det er mig, der har scoret, det står mit navn. Jeg har lavet et selvmål. Hold da, ikke? Jeg arbejder bedst under pres. Men du har arbejdet aldrig under pres. Du har aldrig arbejdet i dit liv. Vi kan fortælle, at han har en ringbrynje på. Langt op. Giver mig meget mening. Jeg har den. Lige se grammen, der er en pik. Jeg har en usynlig hud. Det er faktisk ikke synlig nogen gang. Du var bare ikke fucking venner, altså. Hvorfor er du skubbet mig nu? Det er jo dig, vi snakker om. Er Niels ikke nogen vender sig nødt til at opdække noget sygt i hund, altså? Det er jo ikke fucking mere skylde. Du kan også tur med en hund. Den er bare ikke sygt. Den er bare ikke usynlig, altså. Men det er bare ikke sygt nogen gange. Jeg går en tur med den nogen gange. Den er meget hemmelig. Mine forældre ved det slet ikke. Hvor er det der delay noget?
Kan vi ikke spille en drapshot? Det er det, vi fandme med lort til. Når du plasker ned med vand, når du åbner en dør. Hvordan sætter jeg delayet ned? Screen. Åh, stig level på det game, der. Hvad tog jeg se beskedet, men han havde ikke svaret. Det er, han ikke ved det endnu. Hvad for ikke med den dreng, altså? Det er en banger, det er en banger. Det er urørende, jeg stig level 32 eller sådan noget. Og Chris han stiger lige 600 eller andet. Ja. Ba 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 ba. Let's go. Du fik nogle nye dæk, Chris. Nå. You can suck my dick. Skal vi ikke spille dropshot? Wendy. When the pimps in the club, they drop it like that. Man kommer ikke ind i en runde, eller hvad? Jo, man. 5. Sådan der. Gik du ud? Ja. Nu kommer jeg ind i en private match nu. Jamen, vi kommer ind i den der... en ny casual mod de her Lucky Smurf og Kuhn. Men det er jo de samme. Ja, ja. Vi smadrer dem. Nå, men jeg troede, vi skulle spille Top Shot. Jamen, det skal vi ikke. Det kan vi gøre efter. Skal jeg være med her? Er det dem igen? Ja, ja. Jeg er varm nu. Og Theo er... Du er bedre end os. Du er ikke varm. Nej. Så varm er jeg heller ikke. Fuck, hvordan er du bare altid i vejen? Theo. I got this. Theo, hvorfor er det, du ved at lave selvmål med vilje? Ja, det var jeg jo ikke, hvor du til at fjerne dem. Og det var der kun en måde at gøre på. Ved at skyde bolden ind i vores mål. Det var ikke... gik den anden. Det var fandme tæt på. Det er ikke fordi, du har styr på den. Brug counterangreb, mand. Kom så ind i dem, mand. Ind i fisk på. Så. Er der indlæg? Ej, men det er fucking dem, der har den, altså. Jeg hader den her lykkesmøl. Nej. Yes. Fuck, hvor er I lort, mand. Lykkesmøl. Okay, så det ikke var din skyld, de lille homo. Hvorfor står der clear border, center border og sådan noget for dig, men det står der ikke for mig? Det er fordi, at så har du noget at spørge. Det kunne aldrig gøre dem, fordi de er for lort. Nå. Tio. Kommer du ødelægger helt lortet hele tiden? Ej, Tio, kunne du ikke lige have gjort noget der, altså? Jeg synes, hvis vi taber, så er det Theos skyld. Jeg er enig. Nå, hvordan står den allerede 1-0 til dem? Det er fordi, du laver selvmord, sikkert. Hvordan er dig, Theo? Fuck, hvor jeg bare elsker, når jeg rammer bolden lige i prikken der, hvor jeg vil. Hvad er skuddet, Theo? Hvad for en prik? Synes. Han lader sjov, han rammer den slet ikke. Men der var ikke nogen, der grinede, så det var faktisk slet ikke sjov. Jo. Sådan, Kim, du er tæt på. Tanken, der tæller, ikke? Det er det. Let's go. Fuck. Var det en fake, Chris, eller? Nej, det var en miss. Det kan jeg godt indrømme. Jeg er en stor dreng. Missekat! Missekat? Jeg synes, du starte et rybkagen. Så kan I se mit frække ansigt, med til streamen. Er det noget, vi har lyst til? Så kan jeg se min fræk miser. Jeg vil sige, det er ikke min miser, men det er min kat. Det kan være, at du lige skulle komme op på lidt mere end to følgere, det er dem, der sidder os. Eller? Jamen, jeg har jo ikke engang sat lortet op i ordentligt endnu. Du er nødt til at komme ud over den der comfort zone, og så sende linket ud til alle de venner. Det skal jeg nok gøre, men jeg skal bare lige sætte det op, jo. Så der er en masse virker, det er jo ikke så svært at sætte det op, og så sidder jeg og ændrer nogle eneste dage. Det er nok ikke så sjovt at se med. Jeg har kun rørt bolden en gang. Sådan, Kjøl! Nu har jeg rørt den. Nå, okay, den var sådan registreret ikke, når du rørt den. Nå, jeg finder ikke. Nej, ikke i... Jo, det gør den bare, men ikke i... ikke på et... Hvad er 245 delt med 2?
under... Hvad, 347 det med 2? Er det ikke 100? Jeg har ramt lidt over 150 gange. Du har overscoret. Åh ja. Men vent, hvem til at kigge efter point, jo? Ikke mig i hvert fald. Nu du gør. Jeg kigger kun på hudfarve. Hvad skal det betyde? Og hvis det er den forkerte, så... Hvad ja, hudfarve er jeg? Åh, lort, jeg viser. Let's go. Fuck. Jeg er helt lige lucky smurf der. Well... Man ved også bare, det fordi han smurfer. Ligesom Kieran. Der er også på en smurf-account. Men jeg er jo ikke god til sådan. Hvad mener du, du er på en smurf-account? Ja, men jeg smurfer ikke sådan... Men er det ikke bare en Luna-account, hvis han ikke sådan spiller på en account, fordi at han gerne vil ned i rang? Du skal tænke på, at han spiller jo på en smurf-account, ud til om det er hans eller ej. Det gør han da ikke. Det er jo din smurf-account. Ja, okay, men han smurfer ikke så. Det gør han ikke, men han spiller på en smurf-account. Det kan vi godt blive enige om. Når du skal være så på tværs, ikke? Kom jeg lige først på bolden der, hos en eller anden dude. Kjum, hvorfor er du altid lige foran mig, når jeg kommer kørende? Det er fordi, du er altid lige bag ham. Og bag den, man. Idiot. Chikaler! Ægte chikaler, som står bag mig! Ej, et svin, mand! Ja. Jamen, hej der! Fuck, så blev den sendt tilbage. Idiot, altså! Kom tilbage, altså. Pis. Baby, du ved, at du har mig. Hey, P, hvor var du henne? Din numse er frække, og jeg kan lide det. Fatima, du har mig. Fatima. Så dreng, 3 mod 1. Fuck. 2 ved 0. Lige pludselig har de bolden. Det var fordi, at Theo endte med bolden. Ind over. Jeg kan ikke se noget. Det er godt lagt, det er godt lagt. Ej, jeg er fucket. Fuck, nå. Ja! Ja! Det er vores mål, det der. Fuck. Nå, du er bundet. Så hvis vi lige går ud og spiller dropshot. Nå, du er bundet. Jeg vil gerne report serveren, fordi jeg tabte. Nå, du er bundet. Nå, du er et lille pakkersvin. Fuck, hvor er du bundet? Streamer du stadig, Chris? Ja! Men jeg tænker, ja, det er okay, er at når der ikke rigtig er så mange, der ser med. Det er fucking dumme næresvin. Så kommer den sikkert sige, at dit søde, rare, lille unge. Ja, hvis vi ser nære... Hvad det? Det er jo ikke dropshot, din idiot, det her. Ej, men det er snow day. Det er faktisk sådan, jeg vil til. Det er bare overhovedet ikke. Er det en kamp, du tør tage den der, Kjus? Ja, det er virkelig. Jeg synes, det er fedt, vi er sorte. Fuck, jeg hedder sorte. Ho ho. Fuck, hvor du vildt, Tiv. Vildt dårlig. Der er en, der hedder Scorpion. Og vi spiller mod Mild. Scorpion Nød. Det spiller vi mod Scorpion Nød, ikke, mand? Nej, vi spiller Scorpion. Vi spiller mod Til at bruge din ord. Mild. Godt, du bruger din ord, Tiv. Fuck. Fuck, bare min holdkammerat på tæn. Ej, Kjøn! Ej, Tiv! Hvorfor er du så fucking fed og stor, så du rammer den? Det skulle jeg, hvor kunne det dig, hvor cool! For du skal sgu da bare lade tage den, kan du ikke? Jeg tog den ikke! Du rammer ikke engang højt nok op i de her mongol. Du skal ikke have tæt på at gøre dem. Fuck, hvor fed, når du rammer sådan en der. Så, dreng. Nu skal vi ikke være for så hårde mod hinanden. Jo. Vi skal være glade og positive. Nære. Jamen, sådan noget. Glade tanker. Dem, der står bare, at Chris er blevet bandet for Twitch. Jeg tror, Mette og Mixe, det var ind over. Chikater. Så tænkte du dig. Nå. Shit, jeg misfirede mig bare. Nej! Nå. Slap af, der er styr på det, bro.
Jeg bliver lidt tilbage og venter på, at I fucker op. Kan man miste det, man lige gør der, mand? Må man gerne miste noget. Åh, jeg har den der. Jeg skulle gå tilbage, det var små. Var det ikke det der med mig? Var det ikke dig? Prøv at jeg kom op i en duel, og så kommer der en, der skyder mig. Altså, hvad laver I op på væggen sammen med mig? Ej, Tio, hvor er det bare dårligt, det der. Det skal du ligesom være der, altså. Nå, pis! Der er en grund til, at vi tager, fordi jeg har en FPS på 60. Ja, ja, det har jeg ikke. Yes, jo, jeg har nok. Jeg klarer her på 240. Jeg er midt, din idiot. Shit. Fuck. Jeg ligger på lyver her. Tjep, du ligger. Og der slår han til. Nå, han misser. Idiot. Okay, Tjep, sæt lige pacen ind på noget mere, mand. Okay. Okay. Bare rolig. Ja. jeg synes, det er fedt, I står og hygge det her. Ja. Åh, period, mand. Ej. Det var lige før, du kunne kalde mig Lord Bender, fordi jeg bare har pukken, mand. Men han spiller ikke håndbold. Håndbold? Han spiller ikke hockey, ishockey. Det er sgu da krolf, jeg snakker om. Nå ja. Det fik jeg lige en gratis redning. Dig med, din lille lort, mand. Fuck. Altså, til hvad lever du? Jeg er på mål. Nå. Åh oh, nej, den bliver nemmere for hende, den der. Oh, jeg er bare mænden der. Og så putter du nu, mand. Nå, jeg er døde. Ja. Nå, det gjorde Chris også. Jeg tror ikke, jeg kan redde den her. Det synes jeg er dårlig stil. Du er dårlig, Kjøren. Du er ordentlig lort. Hvad er det der? Så bliver jeg væk, så sprunget. What? Nå, jeg tipede. Det er fordi, jeg... Rart, det var helt hjemme pukken. Ja, det så jeg. Det vil jeg gøre. Og så bistår han. Der skal han jo fandme med banden på, du. Fuck. Hvorfor er vi stor? Det er fordi, vi spiller mod nogen, der er måske er lidt over vores niveau. 3-0. Og derfor... Sidst teori! Åh, hvad er det den sidste, jeg forlader mig her? Bah! For den til jo. Oh, what a feeling. What a feeling. Dancing on the ceiling. Ah, det... Motorvej til helvede. Jeg er på motorvej til helvede. Jeg har ikke mere boost. Jeg er døde. Godt lort, Jørgen. Se, du der er ved at skyde tilbage. Ja, du er bagpas. Og vi skulle også. Jeg kan ikke begge to gerne vifte den bold. Den går ind, den der. Say, ah, can you taste the feeling? What? Se, hvorfor er det det der? Hvorfor skal den vej? Det var for snyden. Men, hvordan kan det? Okay. Jeg har dem lige, hvor vi har dem. Men se, vi har tabt. Ja, det er jo bare uheldigt. Så har vi jo ikke, hvor vi vil have dem. Så så jeg lige nede på streamen, og Chris så, da jeg bare trak bolden ned mod vores eget mål, der. Er bedste porno.
Ja. Hvorfor ender jeg bare på ryggen hele tiden endnu? Det er sgu bare elendigt. Det er fordi, du er dygtig. Oh, what a feeling. Oh, man skulle have sagt noget. Du. Man skulle have bragt noget. Man skulle have sagt noget til dem i dag. Fuck, er vi allerede i gang? Nej. Er det allerede jul til kul? I Theo? Kan du ikke lære det sort og hvid? Nej. Du kan lære det black and yellow, Theo. Theo. Det var en backpass. Jeg fik ikke så, mand. Også til at dø. Det var en backpass, Chris. Jamen, det var et dårligt en af slagsene. Ja, så videre. Væk med den. Kan I tage lige min bussen af hver? Altså, jeg skal lige klø min arm her. Fugtigt. Arm må være en anden prioritet. Ja, det er fint nok. Jeg skulle lige klø min arm. Jeg tror bare, Theo skulle have brug for en undskyld for at sige, at han ikke kunne frede den. Du har bare givet den gamet, altså. Jeg kan simpelthen ikke arbejde med det. Lina er sådan der, bare en lille smule. Den var bare ikke ved at gå ind, den der. Så ramte han den igen, så var den ved at gå ind. What? Jeg har ikke så meget, at det ligner, at Theo kørte ind i mig. I have been period. Fuck, du lækker meget, så. Hvad lever du, Chris? Jeg har ikke mere boost. Kan du så, du kan stadig godt køre på væggen? Jamen, jeg skulle have bolden med, eller pukken med. Fuck you, du stinke! Jeg gik efter boosten, ikke pukken! Så siger du, min arm har en forkert prioritet? Så siger du, har nogen forkert. Jeg vil sgu da hellere, han går efter boost, end at han kører sin arm. Det tror jeg sgu ikke. Fuck, hvor er du dårlig, Kjøren. Nu klør min arm kraftedet med igen. Og hvem er det der var elendig? Og hvem var det, der var forrest? Der er også to, der skulle have reddet dem. Det var nok dig. Ja, det var mig. Fuck, du er så elendig, du ikke engang kommer tæt på at kunne gøre det. Fuck, den er så pisse. Det er ikke hyggeligt at høre på, at jeg roaster den. Du er bare så dygtig. Tivet var ikke engang varm. Til hvad er det der? Hvordan skyder du den tilbage, når du skyder den fremad? Jeg har den, gutter. Selvom ting var så utroligt, så har jeg den. Det var sgu da... Skulle det være en anden gang? Det var i hvert fald. Det var ikke mig, og det var ikke Kigon. Ja, ja! Nå. Ja, ses til filen. I got the sunshine in my pocket. Jeg tror lige, at du fik mig til at dræbe en der, Kigon. Men så var jeg bare der på en. Nu gør de det kraftsat med igen. Åh oh, nej, Theo har jo styr på det. Kom nu mand, væk med den. Se, var det en god stolpe? Det var det. Den var helt klæbende. Der var ikke noget, der kom ind der heroppe selv. Der er ikke noget, der kommer ind mellem dig og stolpen. Så dreng, hvis vi nu tog det lidt seriøst og fokuserede lidt og spillede lidt sammen, kunne det være... Ej, jeg er fuldstændig fokuseret. Det er bare Theo helt og ødelægger det hele. Hvordan kan det være mig? Det er dig, der begynder at klø din arm midt under kampen. Skru lidt mere fokus fra din side af, altså. Vi kan virkelig ikke spille brugt det, altså. Okay, er det fokus, du vil have? Jeg skal kræfte med så fokus, man. Åh, for helvede. Det her fokuserer så meget, det gør ondt. Okay, Kevin. Sig med fokus for mig, mand. Bare du var lige så god som mig, hva'? Hvordan skriver du den der? Nej. Nå. Ja. Hey. Okay. Jeg vil have panikage. Det der ord skal du ikke sige til mig. Hvorfor? Det er fordi det er Nintendo. Kan jeg ikke slukke min Nintendo? Jeg skal ikke kalde mig lort der. Det er simpelthen færdig. Se mig! Hold kæft, det går langsomt. Åh oh, nej, vi blev set, gutte. Åh, oh, pis. Nu er det en, der er boost, Chris. Det kan du da kun have sagt. Stop med at vente, så gør du ikke skid. Nej.
sgu bare ikke noget spiller ham der til. Se mig! Se mig lige nu! Jeg missede husen. Bare rolig, jeg har den. Han er allerede is. Gulddreng laver penge. Og han laver dig. Må ende! Jamen, den var ikke helt den. Ja, jeg er lidt... Nå. Jeg er lidt... Ej, mad. Ja, CTC. Altså, det er bare nemt. Men jeg hedder bare CTC. Gaming. Bang, mand. Åh, det var ikke engang svært, det der. Skal du bare have et nyt logo, mand? Nå, det er helt vildt. Jamen, jeg ved ikke, hvad skal ske. Kunne du have færdig, hvis jeg sendte skorpion ind? Det er bare et eller andet med den der skrifttype, og jeg ved bare ikke, det ser bare ikke lige så godt ud som... Det er ikke med store og små bogstaver, så bare ikke godt ud i et logo. Nå, jeg siger det bare kun med stort. Ja, for eksempel. Det kan ikke fuck, hvor I stinker væk to, mand. Og hvem er det, ligger nede, siger du? Ah, det er jo bare dem, jo. Men tjæv, hvor det ikke de ligge nede, altså. Ja, må jeg godt få folkene, nu skal jeg her. Men til jeg er ikke noget boost. Kjøren, så kører du bare for en talt lige ind i mig. Ej, jeg kan ikke huske at spore det, idiot. Hvad har du nogensinde fået kørekort, du hører? Siger du? Kommer fra manden, der er dumpet. Overvej, mand. Mille god kompis, pis. Pis, jeg skal høre på det der så længe nu, mand. Jeg synes, det er fedt. Til gengæld, så kan jeg over... Det eneste grund til, at jeg gerne vil bestå første gang. Bare så jeg kan tvære det rundt i Tivis klamme indtil. Hvad fanden har jeg gjort dig? Det er bare specielt. Fuck. Nej, pis. Jeg har det! Nå. Fuck, hvor er I dårlige. Ja, da. Jeg skal lige pointere, hvem der ligger nederst på scoreboardet. Det kan jeg ikke noget til. Kan vi ikke finde noget andet ved her lort, altså? Det var vist TV. TV lorte he. Okay. Til klamme helt. Vi spiller det der drop shot. Det gør vi nu. Rasse. Prøv, hvis det skal være sådan en tone, så skal jeg altså bare blive på min kanal. Hvad? Det siger bare, hvis I skal... Jeg har bare sådan noget færdigt lige lyst til at gøre alle fortræd. Slag ikke bitter! Eller brev! Jeg har bare nu fanden i det! Det er det, når man skal høre TV to gange. Hvorfor er der også lyd på dit stream? Du er fucked. Det er fordi, jeg har dem alle sammen åbne. Jeg ved ikke, hvad det er for en. Kan Valorant? Kan vi godt. Men vi skal i skole. Hold da kæft, Kevin. Tjo, Kivn har slået dig i pengerekord. Hva? Din penge var oppe på 800. Nå, ja, det plejer det. Nå, okay. Se mig lige nu, mand! Fuck. Nå, fuck, jeg glemte boostet, for jeg gav på den der måde. Nej, det blev... Dreng, pis på ham, det her er legende. Eller legend. Han er allerede is. Og hvad er chili? Champagne, du kat. Jeg kan godt lide, at han er til at lade ramme til, jo. Det kan jeg godt lide. Tusind de må bare ikke røre den nu, de må bare ikke røre den. Jo. Når jeg siger, de ikke må røre den, ikke? Hvad nu, hvis jeg røre den nu? Kører de røre den? Se jo. Så har ikke hørt mig. Ja, tak. Nej, tak. Jo. Tak. Så ned. Ja. Det er beast, mand. Hvorfor er vi så gode til det her? Bare kald mig fucking legendarisk. Altså, prøv at se den der. Jeg bare laver de der danser der. Tio, han er ikke engang 100 point. Nå. Tio laver dansen. Hvad er han, mand? Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal tænke, når man skal aerial efter dem der. Og så er det jer to, der er forrest.
Hvad siger du da? Jeg ved bare ikke, hvor tryg jeg er ved, at det er jer, tror du, Scary, eller? Ikke de andre, de andre. Bare roligt, de skyder ned til mig. Det gjorde de så ikke. Gjorde du bare, hvad på? Jamen, jeg skulle bare få, få mig til at vende. Den må gøre meget gerne ikke ramme. Den når jeg ikke. Det gør du, ja. Ja, der må fanden stadig blå. Det er fordi... Vi skal lige tit på en og røre. Og så modsat med... Fuck, fuck. Hvad med? Skud op. Åh, den er saftig, den der, den var ikke god. Og så bliver... Ej, nej. Åh! Rolig. Bare rolig, mand. Bare rolig. Den er... Perfekt. Halv perfekt. Ikke perfekt. Ah, lort. Du er fucking hammer meget bundet lige nu, mand. Nå, du er sgu bare lidt bundet, du der. Og så ned i jorden. Det var så det modsatte, men det var tæt på. Det var blød. Ja, men hvis du rammer den, bliver den orange. Det gjorde det også. Jamen, jeg sagde, jeg mente, du skulle skyde ned i jorden. Ligesom det der. Fuck, hvor er du dårlig, Kjør. Okay, vi har overhovedet ikke ramt deres, efter vi skulle. Nej. Så er vi bare tilbage til 0-0. Ja. Men det er okay, dreng. Det skal nok gå alt sammen. Vi skal bare holde om hinanden og være trygge. Jeg har godt forsøgt, Tiv. Var det bare hele halvdelen af hele vores? Godt, vi er enige, Tiv. Tiv er ikke så god med de der ord. Man skal tro, det er ham, der var overblød. Jeg siger ikke, jeg lige redde den der for dem, men... Så nu har vi en orddogen, ordblæde, ordblænd og en taledogen. Ja, ja, hvor jeg god, mand. Jeg får ud. Jeg er ikke helt tænkt. Fækeren. Vi kan jo ikke alle sammen synge ud på mit niveau, eller? Det kan vi ikke. Det er efterhånden svært. Sådan, der er unranked, og så er der TV lige under. Nå. Ja, det er så spurgt. Fuck, de er dårlige. Nå. Det vil du godt gå. Jamen tak. Jamen tak. Jamen, jeg kører lige væk. Det er nok ikke så godt. Blå. TV. Ja. Hvor fanden, jeg hittes at køre ind i Tio. Om gør os ikke så smadret, Tio. Han ved, der er et kæmpe hul i deres. Jamen, jeg skynder også over endnu. Hvor fanden, vi er tæt på. Fuck. Åh, jeg har den. Men det var ikke engang der fløj efter den. Jamen, det kunne sikkert være mig. Men hvis det ikke er dig, hvorfor siger du, at du har den? Jeg er bange. Jeg er rigtig bange nu. Jamen, det er okay. Hvis du lader være med at bare med min linje, så kan jeg nok måske gå. Nå, fik jeg jo kigge det. Det eneste sted, det ikke måtte ramme, altså. Det er fint, vi har den jo. Ja, de laver noget. Nå, til jo. Det var da gulskyd og noget. Nej. Ja, det er med skorpen, der er ikke skudt der. Hvad er det så? Hvad er det med det? Ej, oh my god, mand. Nej, hvor er det den sidste? Det er så dårligt. Jeg ser, at du er coach-stiler. Så er det, hvor er det samme sidste. Tag, du er på guld 3, og jeg er dig med net. Jeg ved ikke, hvad det betyder. Det er vores ranks. Ja, det er så. Klar, start, drop shot. Jamen, Kiver, hvor mange mangler du? Jeg ved ikke, hvor står den. Er du stadig inde i kampen? Ja. Så står der sådan noget unranked, står der ikke? Jeg har sådan en lille kryds ved siden af min navn. Jamen altså, under scorebordet, er det så ikke et eller andet? Og unranked, nå, 8 ud af 10. Uha. Jeg skal lige åbne noget. Let's go!
Hvorfor er det, vi ikke hører den? Der er Trygge Lack Mali. Hvad for, jeg går efter, når jeg skal noget is? Trygge Lack Mali. Fanden, ja, det er. Der er Trygge Lack. Det er flotte, Otto, mand. Fuck, kunne du have fucket? Fuck, jeg er ikke med. Det er de kriser. Det er så flotte, Otto, vi spiller mod her. Vi spiller mod fucking beat. Budgetiv. Åh! Jeg er red. Hvorfor er det, der hakker helt voldsomt? Kan ikke have musik imens? Fuck, den hakker! Fuck, hvor er I lort. Jeg synes, du er dårlig. Vi skal bare tage det til TV eller noget. Så var jeg nødt til at redde os igen der, mand. Stadig nederst. Det er han ikke. Du skal give ham fucking boom. Du skal give boosteren til Ego. Fuck, gud, der er bare kæmpe ud. Ej, de fik en igen. Stip af. Nej, endnu mere vold. Jeg hakker vold så meget. Så slut det fra. Jamen. Lad mig streame på de 14 millioner platforme, du nu gør det. Og fuck, hvad der jamen, lige nu skal jeg mig kun på 2. Men det er fordi, jeg tager den til, som der ikke er så godt. Hvorfor vi bare ikke kommer til at vinde den her? Jo. De har jo ikke skudt endnu. Der er kæmpe huller allerede. Jeg ved ikke, om du har Sivers... Sivers halvdele, men det går sgu ikke så godt. Nå, nu går den ind, sikkert nogle af jer lige nubber den. Kæft, det er kæft. Nogle af lige nubber den. Nå, der fik de så mere. Jeg kan bare ikke finde ud af, hvad jeg løste den. Det er basically på måltavlen nu, drenge. Hvad laver du, Kyren? Hvad er det, Kyren sgu da i begge to misse? Men han brager jo ind i mig. Hvor er han i mig sgu da, idiot? Jeg er jo ved at tage bolden. Og så kunne du brage ind i den, mand. Før de gør, ja, den er... Nej. Den er stadig, den er fin nok. Nå, den var sgu ikke. Den var bare ikke fin nok overhovedet. Arh, godt lavet, Tiv. Godt lavet. Beat scoret, prøv at se. Cheat, se nu vi går i gang igen. Det var dig, der skød den i. Ja, jeg må nu så prøve at redde den. Gjorde ingenting, man. Chris, vi er i gang. Rart. Du rammer jeg bare elendigt. Jeg kan ikke komme højt nok om. Fuck, jeg elsker mig, det er spillet nogle gange. Det er sandt, når man kommer med folk, der bare slet ikke lige så gode som en selv. Fordi det er de her virkelig ikke. Vi er så meget bedre end dem. Lort. Er vi bedre end dem? Ja. Okay. Ja, den her 8 skulder, den her super 8. Ja tak, det er vores super 8. Siger du 8 eller 8? 8. She got a body like Cadillac. Nå. Bare rolig, men jeg har den. Nå. Nå. Altså, det er rart, når jeg siger, at jeg har, så kom de her bare bombe med begge mine teammates. Jeg tror ikke, hvorfor jeg hænder der. Chica, man, Cadillac. Hold da op. Så da, man. Vi kommer på måde sammen, gutter. Fuck. For satans laser. Altså, satte de bare pacen ind i mig, så jeg ikke kunne gøre noget. Ej, det er noget risotto også, det der. Fuck, hvor er I bare bundet. Jeg har dem begge to! Men jeg scorer. Ej, en af dem er... Jeg har godt også se 0-2-25-5-2-0. Ja, nemt, altså. Det var, jeg bare smadret ind i dem, altså. Der, fuck, hvor de bare begge to får flere. Jeg satte også bare pæsen ind i ham, der. Fuck, ikke ghost deal, det der. Hvor er ikke ghost deal? Jeg synes, det er rart, at Chris, han har 910 point. Ja, 101. Well... Det er faktisk en reelt strat, det her. Bare fyr ind i dem. Problemet er bare, at de er i luften lidt meget. Jamen altså, hvis I fyrer ind i dem, så skal jeg nok klare resten. Nej, jeg skal nok fyr ind i dem. Ramme dem. Så rammer sig afsted. Helt lort, altså. Det går lidt. Det er halvt. Vi rammer. Vi skal ikke dø nu. Fuck. Hey. 1 minute reminder, mander.
fuck gutter, den må bare ikke ramme over for vores. Jeg er død. Har jeg ikke ramt det nu? Jeg har den! Fuck! Fuck. Jamen, det er fint nok. Jeg er helt på spanen, der bare blev et, mand. Altså, jeg er ikke dernede. Jeg kan ikke redde os. Fuck igen. Blev bare et, mand. I overtid, har vi så de samme? Ja. Det får vi for... Nej. Gud, jeg ser ikke, der er noget åbning for dem. Eller i deres vel. Men Der er noget åbning i deres. Basically rundet den her. Fuck. Nej, det er godt, det der, Chris. Jamen, jeg gik efter hullet. Åh. Oh. Gør jeg også. Åh, oh, ramme lige. Ja, ja. Så tager jeg noget skjort. Fuck. Jeg må meget gerne ramme derovre. Altså, lige nu har de tænkt det til et større samlet hul, end vi har. Det er ikke dårlig, den der. Til det er sådan op til dig nu. Åh, oh, kan jeg ramme den? Du har lige skuffet hele min version. Men det er okay. Ah, det er lige meget fordi vi har vundet. Fuck, hvor jeg bare lige får en bit assist der. Hvor er jeg bare god. I'm not on the break. Drenge. Ja? Jeg har 400 point. Ja, du er også heldig. Jeg tror, jeg har flere point end det. Okay, måske ikke alle til sammen. Det synes jeg er rart. Okay, for at overdrive. Hvor flere point end alle til sammen. Det er en tidspunkt, som du kører for rank. Ja, man. Men jeg vil gerne have lidt mere end 60 FPS. Ja, ja. Du prøver bare at starte nu her. Okay, du prøver bare lige at starte her, Kasper. Du prøver bare lige at